Ulsbjerggård blev grundlagt i 1930, da min oldefar havde det. Jeg hedder Jeppe Rasmussen, og jeg driver Ulsbjerggård her sammen med min far. Og vi ligger lige 2 kilometer herude fra Middelfart. Der har vi 310 årskøer, og så har vi 250 hektar jord ved siden af. De producerer lige små 35 kg EKM per malkende, og de bliver malket omkring 2,5 gange om dagen. Her på gården der malker vi med 4 Delaval-robotter VMS V310, som er 3 år gamle, hvor vi har herd navigator på, og så har vi malket med flow response malkning i godt et års tid. De er gode til at påsætning på en jersey-ko, og så kan vi godt lide, at der er styret kotrafik, sådan at vi henter stort set ikke køer. Det føles bare naturligt for koen at komme rundt i stallen. Det vi går allermest op i til dagligt, det er at få så meget mælk ud af køerne som overhovedet muligt. Når der er en mulighed for at udvikle os, så gør vi det. Dengang vi skiftede til de nye robotter, der så vi en effektivisering på grund af det nye kamera, og hele robotarmen den var mere rolig. Og der kunne vi se, at vi kunne malke omkring 5 køer mere per robot. Og så efter vi har fået flow responsive malking, der har vi så kunne se en effektivisering igen. Vi sparede mellem 30 og 40 sekunder per malkning, svarer til cirka en times mere ledighed per robot om dagen. Vi hæver vakuumniveauet, og ved vi hæver det, stabiliserer vi vakuum under malkning, at det er stabilt vakuumniveau hele tiden på pattespidsen. Så selvom at de giver meget mælk, så er det stabilt hele tiden, og det gør, at vi får en meget mere rolig malkning. Jeg var lidt bekymret for med yversundheden på køerne. Det, der er vigtigt for os, det er jo bare, at vi holder sundheden oppe. Altså, jeg vil gerne have flow response malking, at det skal effektivisere alt det der, men jeg vil ikke sætte sundhed eller noget som helst til side for det. Men det har vi ikke set noget af. Vi har kun set, at de står mere roligt, og at yversundheden den er status quo. Afspark på robotterne, den faldt. Det er blevet tæt på halveret, så køerne har bare taget pænt imod det. Ved man skruer lidt op ved vakuum, altså at man kan hente 30-40 sekunder per malkning, altså det er jo noget af en effektivisering i forhold til, hvad vi var vant til. Det gør, at jeg ikke er så stresset, hvis jeg nu ikke lige er på gården, og der kommer en alarm. Så har jeg ikke så travlt med at få robotten i gang igen, så kan den godt lige have lov at stå en time, hvor førhen der skulle vi have den kørende hele tiden. Gennem avlen der udvikler vi også lidt på, at de skal være bedre til at lægge ned og alt det der, og patteplacering og sådan noget der. Og altså, når det spiller sammen med robotterne, så går det hele bare op i en højere enhed, og så bliver det bare mere effektivt med tiden. Vi skal udvikle os lidt hele tiden, og det synes jeg, det er det, der er spændende. Altså, det står aldrig stille, der er noget nyt hver eneste dag. Så det er bare at gribe chancen, når den kommer. Og der er sket meget fra dengang jeg startede med at være landmand til nu, og der kommer til at ske endnu mere de kommende år. Så jeg synes, det er en spændende udvikling, landbruget de går igennem.